skal bare tage det roligt. Du kan bare tage en lur, for man er i sikkerhed, når man tager en flyvetur. Så sæt dig, slap af og råb hurra! Der er en masse ting, der gør dig sikker og klar. Rosyre og peanuts og en hel masse mere! Fiskebinetrykket ryger, er der ikke lige her. Seler! Veste! Vi kunne blive ved! Hvis du er nervøs, så klap en lille malkegev. Hvis du er i nød, så er det vigtigt, du ser, at der er en udgang her. Og her! Og her! Og her! Der er alt for mange udgange. Bare rolig, Rik. Sikkerheden er i top. Man må nemlig kun tage ekstra sikre ting med herop. Som en morgenstjerne. Ja! Yeah! En træform. Klart! Flammekæft! Selvfølgelig! En backpack! Nej! Du er hermed anholdt! Smid ind i flyfængsel. Lys i gulvet gør en tissepause mega nem. Er man heldig, møder man var meget stor ven. Hvem elsker flyveture? Det gør vi, det gør vi. Hvem elsker sikkerhed? Det gør vi, det gør vi. Så er det tid til kongen! Nej, jeg vil tilbage til min plads. Beskyt mig på turen, min dejlige kvinde. Hvad så, Hug? Kan jeg få flyveprøven? Hvad? Hvilket billede? Hey, hvad er det der bag? Bag mig? Nå, det er bare forruden. Nej, ude bag forruden. Det er voldsomt uvær. Advarsel. Vi flyver lige mod det. Ja, det ved jeg. Det er en del af prøven. Men skal du så ikke, du ved, dreje? Jo, for jeg ved godt, hvordan man drejer flyet. Stopper det! En af de her måder drejede flyet! Juhu! Fisk ned! Se selv, Rik! At flyve er bare en kæmpe himmelfisk! Jeg tror, der er noget galt ude i cockpittet! Nej! Men lidt! En af de her måder gør noget! Tak, fugl! Kan du lide videoen? Hvorfor så ikke klikke på spilknappen? Så kan du spille gratis spil fra serien og meget mere på Cartoon Networks hjemmeside.